Velkommen til Glyptoteket. Vi skal i dag se på en af de favoritter, jeg har her i den egyptiske samling, fordi jeg er museumsinspektør Tine Bag, og jeg står altså for den egyptiske samling på Glyptoteket. Jeg er gået ind i den sal, hvor vi har fund fra det gamle Nubien. Det vil sige, at det er ikke direkte Egypten, men det er syd for Egypten, det der i dag er Sudan. Der har vi en række fund, som blev gjort i 1930'erne, og på udgravninger dernede, og så fik Glyptoteket nogle af dem. Og mit yndlingsværk netop derfra, det er bavianen, som I ser her. Han blev fundet et sted, der hedder Kawa, som ligger i dag i Sudan, syd for det, der hedder den tredje katarakt. Og her lå der altså en by, der hedder Kawa, hvor der var en farao, som hed Taharqa, der byggede et stort tempel. Og nu vi er nede i Sudan, så er det ikke en egyptisk farao, det er altså en nubisk farao. Han havde erobret Egypten på det her tidspunkt, hvor vi befinder os cirka 700 år før Kristi fødsel. Men han optrådte på mange måder som egypter, nu hvor han også herskede over Egypten. Det var ellers ret usædvanligt, fordi i hundredvis af år, så var det egypterne, der havde haft magten over områderne syd for Egypten. Der havde de fået ressourcer fra, de havde fået alt det gode fra Afrika, og fået især guld, som var en form for valuta i det gamle Egypten. Nede i Kawa, der byggede Taharqa så et stort tempel, og det er det, vi har på billedet her bagved. Ruinerne er et stort tempel til den gud, der hedder Amun. Eller Amun-Ra hedder han egentlig, fordi han var også en form for solgud, solguden Ra. Og den her gud havde man altså overtaget fra Egypten og bygget et tempel, næsten som man byggede dem i Egypten. Og i sådan et tempel, der stod forskellige statuer. Dels af guden Amun naturligvis, men især også af Taharqa selv. Og så var der altså også sådan nogle bavianer, som den vi ser her. Han står jo på en særlig måde, kan I se, med hænderne oppe, sådan her. Og det betyder, at han tilbeder. Og det, han tilbeder, det er netop solen. Fordi solen, når den står op om morgenen, så de rigtige bavianer i virkeligheden, de gør også en larm og gør sikkert sådan nogle bevægelser med armene. Så de gamle egyptere så det som, at bavianerne hilste solen velkommen, og når den stod op om morgenen, så den altså er en del af tilbedelsen af solen, og i det her tilfælde altså af guden Amun-Ra. Taharqa, han var ikke en, der sådan satte sit lys under en skæppe, som man siger. Altså, han var god til at prale af sig selv. I nogle indskrifter så siger han, at han er herre over at få tingene til at ske. Så han var altså en handlekraftig herre, som gjorde alt, hvad han kunne for både at være egypter, men samtidig så optrådte han også meget, som man så ud nede i Nubien. Så havde han et særligt pandebånd på, som de nubiske herskere viste sig med. Og det er det, man kan se på en af vores steler. Den her særlige periode, den fik jo også en afslutning. Det var bare omkring 80 år. Alt i alt, hvor forskellige nubiske herskere herskede over Egypten. Men derefter, så herskede de igen kun nede hos sig selv, altså nede i Nubien. Men bavianen her er altså med til at fortælle historien om Taharqas tempel og om at tilbede solen. Så når I kommer ind på Glyptoteket, så kan I hilse på ham på denne her måde, når I ser Taharqas bavian.